Sammen velkommen til Minecraft Part 7. Minecraft Part 7. Part 7? Ja. Ej, jeg var så et flot sted alligevel, Albert. Sørgeligt. Der var, Eller sørgeligt. der var det bare, hvor man kunne få... Det spiste mig også en rørben. Jeg ved savanne biome, plains biome, oak biome, jungle, det er birch, og så er der det biome du er i. Så er det sted, hvor man kan få woodland mansion, og snow biome, og desert biome. Ja, hvor brønderne har suget mig op, så flyver den med fuld fart hen imod dig lige nu. Nej, jeg kan se min lighter, jeg tabte. Hvis det er, så er vi rigtig dybt nede, sådan hele vejen ned ved Deep Slate allerede. Ja. Og Deep Slate, det går ikke bare lige stykket så nemt. Min stone pickaxe kan knap nok klare det. Oh my god, så smider den mig, selvfølgelig. Og heldigvis er den der havet. 2, 3. Jeg var ude og som på vej hen mod dig. Ja. Den smitte mig, og så nu... Lush Cave. Ja. Au. Lush? Ja. Min lighter. Der er diamonds, men det er mine. Der er rigtig meget iron. Ja. Den charger. Men det vil ikke kunne nå mig. Kom bare 2 stykker. Dengang vi har lavet 6, Albert, vi har lavet 6, så er det part 7, ikke? Ja, jeg kan se lyset. Og vi er kun på nej, jeg dør. Spawn point. Er det allerede hen ved dig? Nej, jeg dør bare en zombie. Det er spawn point, husk det. Ja, det har jeg lige hurtigt skyndt mig at gøre. Den charger, det kan jeg mærke. Jeg vil ikke lige bruge alt træet. Ja. Jeg er sikker på en charger ved dig. Jeg kunne høre den. Det er der 2 diamanter. 4 diamanter, Noah. 4, nice. Diamond leggings til mig. Du må gerne få min gamle, hvis du vil. Jeg fandt ud af, hvad det lyd, jeg kunne høre, det var. Selvfølgelig skulle den charge lige ved mig, også selvom den er hen ved dig. Ja. Okay. Jeg har en covered chestplate, hvis du vil have. Nej. Hvad gør den her amulet egentlig? Ved det ikke. Gud. Det er en ordentlig Lush Cave. Jeg har fundet diamanter igen. Gud. Hvad er der? Fuck. Jeg har 3 diamanter nu. Plus. Hvorfor er jeg så heldig med diamanter? Ikke nu. Nej. Jeg TP'er til dig. Nej, vent lige. Manda. Hallo? Nej, det der, det er også min ven. Jeg kan se flere diamonds her. Er det her ikke en god cave? Jeg fik 2 diamonds. Jeg har 5. Vi skal have en enchantment table. Koger. Ja, nu jeg har egentlig et spørgsmål. Har du noget mad, sådan rotten flesh, eller bare et eller andet
Fordi jeg har intet men... Jeg har nærmest intet hunger og på 1,5 liv. Jeg Vi er kan da 5. lige smide dig. Jeg har kun lige det, der jeg kan give dig. Okay, tak. Det der meget. Nej. Jo, det er. Den er virkelig tæt på. Ja, det flyver fucking hurtigt. Ja. Yeah. Jamen, ved du hvad, det gør sådan nogle weather storms, ikke? Ja. Hvorfor hoppede Marcelo lige der? Marcelo? Ja, hele jorden ryster ud af diamonds. Er du sur på Marcelo? Nej, men... Jorden, han hoppede jo lige. Du mener Nikolaj? Ja, over ham. Jeg kører det. Hele jorden ryster. Jo, det kan jeg godt. Det er sikkert Quesos mave. Du mener Nikolajs mave? Queso. Nå jo, Nikolaj, ja. Jeg har 4 diamonds. Diamonds herover. Hvad? Diamonds. Gud. Oh my god, men Nikolaj han hopper meget. Ja. Gå væk, edderkop. Husk nu, vi skal også expand det hele. Ja, vil du godt lige give mig night vision? Okay. /effect, /a, night underscore vision, infinite. Bum. Tak. Holy fuck, han hopper meget. Ja. Jeg havde også nogle gange, hvor man bare tager skade, og man ikke har sådan, ja, man ikke har noget med på sig. Hvor mange diamanter har du? Ja. 4? Ja. Og jeg har 6. Jeg kan se en zombie med fuld gold armor. Ja, det er faktisk meget sjældent. Vi er 7 minutter ind i recording. Hvorfor er der 2 skeletter med enchanted bue? Hvorfor bliver den ikke sur på mig? Den droppede! Hvad droppede den? En bue. Nej, nu! Nej. Jeg fandt diamonds, men jeg kan ikke tage dem, på grund af at jeg fandt en spawner, og jeg blev jagtet for en 20 monster. Det... Gå væk. Gå væk, din creeper! Jeg gider ikke. Albert, hold kæft. Hvorfor? Fordi det er ret irriterende. Gå væk, din creeper. Jeg gider ikke at være død. Jeg døde. Power 2 bue, Noah. Sorry. For helvede. Det er fordi, du teleporterer lister. Hvad er min hjelm? Må jeg godt få noget night vision? Jeg har Yes. 6 diamanter. Hun er så edderkop infected. Au. Jeg slog dig engang. Nej, jeg fik bøder på grund af, at du ramte en edderkop. Underman. Ej, det er irriterende, at Nikolaj hopper så meget. Ja. Jeg hjælper dig. Nej, Noah, hvis den dropper, så er det med mig, der får det, okay? Ja, det ved jeg godt, Albert. Fordi du har allerede, den droppede en, der var en anden, der droppede en gang, og så gav du mig ikke den. Har du noget iron, så jeg kan lave det iron svær? Nej, og jeg mangler faktisk også et, eller jo, jeg har, men jeg har ikke råd til dig. Hvad der slår mig?
Baby zombie, du er tyk. Du er en baby zombie, Albert. Yeah, I don't give a shit. Spear! Let's go! Jeg har en seng, jeg sætter lige et spawn point hernede. Hvor skal jeg sætte min spawn point henne, Albert? Aner det ikke ved siden af min seng? Hvor er din seng? Aner det ikke et eller andet sted. Lad nu være med at hoppe, Nikolaj. Altså, det er faktisk irriterende. Albert, jeg har brug for mere night vision. Så lad være med at dø hele tiden, så. Albert, jeg døde til en baby zombie, hvor jeg skulle lave crafting table. Og det er lidt svært, når man har skrald armor. Jamen, så få noget bedre armor end skraldarmor. Om det kan jeg ikke, for jeg har ikke noget. Jamen, som min noget. Albert, bare lad være. Vi kommer op og skændes. Ja. Der er ikke noget heroppe. 11 minutter inden. Ja. Skal vi snart stoppe recording? Ja, bare her. Bare her. Hvis vi er den wither storm charge op, og så går den ned, og så charger op, og så går den ned, og så får den det også på et eller andet tidspunkt. Enderman. Den er sur på mig. Du kan ikke gøre mig noget. Nej, jeg slog den. Jeg kiggede på den. Det gør. Jeg slog dig, Enderman. Jeg... Husk nu, man skal dele, Nora. Hoi. Det ved jeg. Så hvis den droppede den. Den droppede stadigvæk ikke. Jeg kan se en zombie villager med guldsko. Og du kan lige våge på at komme tæt på mig, zombie. Du kan. Fighte med mit spear. Sådan der. Den så med en chainmail hjelm. Jeg kan diamonds. Diamonds. Jesus Christ. For mange. Vein. For mange. Nu har jeg 18. Jeg fandt en vein på 10 eller... Nej, på 12. Damn. Like, damn. Og jeg kan se flere diamonds. – 13 minutter ind i recordingen, vi siger farvel nu. Ja. Vi ses alle sammen. Ja, okay. Nikolaj, lad nu være med at hoppe. Vi ses. Ha' en god dag, og ja, håber I kunne lide mig og min ven Nora spille Minecraft part 7, 6, 7. Vi ses.